Politiassistent Jørgen Rath Nielsen fra Nordsjællands Politi er på vej på patrulje. Det er det, vi kalder et ANPG. Det står for automatisk nummerpladegenkender. Her oven på taget af bilen sidder der to scannere. Vi er mulige for at scanne utrolig mange køretøjer på kort tid. Det er en ny måde at arbejde på. De to scannere læser nummerpladen på alle biler, som ANPG-bilen passerer. Både dem, der er med, dem, der holder ude i siden, og dem, der er modkørende. Og den kan scanne helt over til to vejbaner ude på min venstre side, så den scanner rigtig, rigtig langt. Når der kommer et hit, så kommer også lyd, og så fastfryser den billedet. Scanneren giver lyd, hvis den registrerer biler, hvor ejeren har mistet førerretten, hvis forsikringen ikke er betalt, og hvis der er tvivl om, hvorvidt nummerpladerne passer til den bil, de sidder på. Samtidig med, at man har de her hits her, så kan også faktuelt være, at når man stopper køretøjet, så viser det faktisk, at det er en spiritusbilist eller en narkofører. Så der er rigtig mange ting, som gør, at systemet kan afsløre andre sager også. Scanneren kan læse forkert. På grund af tilsmusning af nummerplader og lysindfald og nogle ganske få ting, som nu påvirker aflæsningen. Når det sker, slettes registreringen med det samme. Det er en fejlaflæsning. Trykker der. Andre scanninger giver anledning til politiindsats. Den holder her. En bil på en parkeringsplads er ikke forsikret. Og jeg kan se, der er forsikringssag på, og jeg tænker, at du vil samtidig med at tjekke i DMR. Så man kan godt tage pladerne på. Så Jørgen Rath Nielsen tager pladerne med og sætter en hilsen til bilens ejer i forreste siderude. Sådan der. Patruljen fortsætter på motorvejen. Og det skal gå hurtigt. Scanneren har registreret en bil, hvor ejeren har mistet førerretten. Da Jørgen Rath Nielsen får kontakt med bilen, viser det sig, at den i dag føres af en anden person, og derfor er der ikke grundlag for videre politiarbejde. Men uanset hvad, så er der stadig en scanning af køretøjer, som gør, at det er aktuelt at stoppe køretøjet. I 2016 registrerede politiet over 635.000 ulovlige forhold ved hjælp af scannerne.